Er du i tvivl, om du skal bruge AdWords eller Facebook til din markedsføring? I den her video giver jeg dig et fundamentalt spørgsmål, du skal stille dig selv, inden du kaster dig over en af de to markedsføringsformer. Derudover giver jeg dig indblik i 3 fundamentale forskelle på de to markedsføringsformer, som du yderligere kan bruge til at træffe det rette valg. Mit navn er Sara Foss Trysø, og det her er USG TV, stedet hvor dine online-drømme bliver virkeliggjort. Når du skal vælge, om du skal annoncere på Facebook eller på AdWords, er der et helt essentielt spørgsmål, du skal stille dig selv. Og det er, om du vil skabe et behov, eller om du vil reagere på et behov. Og nu skal jeg forklare, hvordan det hænger sammen. Når du annoncerer på AdWords eller via AdWords, foregår det jo på Google, og det foregår på den måde, at folk de taster et søgeord ind, og så bliver din annonce vist. Det du gør, når du arbejder med den form for markedsføring, det er, at du reagerer på et behov. Kunden sidder altså, eller den potentielle kunde sidder altså bag sin skærm, bag sin computerskærm, og har et behov, og ved, hvad det er, det her behov går ud på, og laver en søgning for at finde enten et produkt eller et service, som kan løse kundens problem. Her reagerer du altså på et behov, som kunden allerede har og ved, at han har. Når du arbejder med Facebook-annoncering, arbejder du på nogle helt andre præmisser. Her er du nemlig i gang med at prøve at skabe et behov. Du ved det fra dig selv, når du sidder på Facebook, så handler det jo ikke om, at du sidder og tænker, det kunne være smart at købe den her ting, eller få den her service, eller have en, der gjorde rent, eller hvad ved jeg, hvad det kunne være. Når du sidder på Facebook, så handler det om at slå tiden ihjel. Du ser, hvad dine venner lægger op, om der er en vittighed, om der er en dejlig video af en kat eller en hund. Så når du kommer med din reklame for dit produkt eller dit service, er du faktisk i gang med at forstyrre kunden, eller den potentielle kunde. Men grunden til, at du gør det, det er fordi, at du prøver på at skabe et behov. Derfor skal du tænke over, at når du reagerer på et behov, eller når du skaber et behov, er der milevid forskel på de tanker, som kunden sidder med, i det de bliver udsat for din annoncering. Når det foregår på Google og på AdWords, er det et ønske om, at du annoncerer. Når de sidder på Facebook, har de ikke noget ønske om det. Så det er helt grundlæggende den forskel, der er på, om man annoncerer på AdWords eller på Facebook. Om man skaber et behov, eller om man reagerer på et behov. Det ene er ikke bedre end det andet. Det er bare nogle forskellige mekanismer. Der kan være lige så god grund til at skabe et behov, som at reagere på et behov. Og det giver selvfølgelig rigtig god mening både at skabe et behov, og derefter også selvfølgelig reagere på behovet, når det så bliver efterfulgt med en søgning på Google. Udover det her ene fundamentale spørgsmål, du skal stille dig selv i forhold til, om du vil annoncere via AdWords eller på Facebook, er der 3 andre forskelle, du også skal være klar over, inden du kaster dig over den ene eller den anden type annoncering. Den første, jeg gerne lige vil komme ind på, det er i forhold til det her med tekst og billeder. Når du annoncerer på Facebook, er der selvfølgelig mulighed for at bruge billeder. Det du skal være klar over, det er, at mennesket kun har kendt til tekst i løbet af de sidste 4.000 år. Derimod har vi jo altid kendt til billeder i og med, at vi har vores øjne, og vores øjne er en måde at se verden på selvfølgelig, eller det er en måde at skabe billeder hele tiden, når man kigger rundt. Så derfor kan du via billeder på Facebook meget hurtigere skabe en følelse hos kunden og skabe et behov, end du kan på AdWords, hvor du kun har teksten at gøre godt med. Vi er simpelthen tungere at få i gang, når det kun handler om tekst, end når det handler om billeder. Så det er nummer 1 af de ting, du skal være klar over i forhold til de forskelle, der er på AdWords og Facebook. Nummer 2 forskel i forhold til AdWords og Facebook, det er i forhold til den målretning, der finder sted. Altså den måde, du kan sige, jamen hvem skal de her annoncer vises for?
Så lad os starte med AdWords. På AdWords handler det jo om de søgeord, der bliver tastet ind på Google, og som du har inde i AdWords-programmet. Så den primære forskel er altså, at i AdWords, der målretter du efter en efterspørgsel. Så de siger, dem der sidder på Google, de spørger efter din service eller dit produkt, og det er den du målretter. Der er også nogle andre målretningsmuligheder i AdWords, og det er for eksempel geografi, altså hvor i landet skal folk sidde for, at de skal have vist den her annonce. I Facebook er der mange andre målretningsmetoder, men der er ingen af dem, der handler om efterspørgselen, altså søgeord. I Facebook har du derimod mulighed for at målrette det, der hedder adfærd, altså hvilke interesser har de udvist interesse for tidligere, hvilke områder har de udvist interesse for tidligere, hvilken adfærd har de på Facebook. Du kan også målrette geografi, og du kan også målrette demografi, altså køn og alder. Så der er egentlig mange flere målretningsmuligheder i Facebook, men der er ingen, der er så relevant som den i AdWords, hvor det handler om efterspørgselen. Men det er jo tilbage til den her igen med, er du i gang med at skabe et behov, eller er du i gang med at reagere på et behov? Den sidste ting, jeg gerne vil komme ind på i forhold til AdWords og Facebook og de forskelle, der er i forhold til det, der hedder branding og salg og konverteringer. Det gælder, at altid, når vi laver en eller anden form for markedsføring, så har vi jo et eller andet ønske om, hvad det er, den potentielle kunde skal gøre, når de har fulgt den her markedsføring. Og den ultimative handling er selvfølgelig at gøre et køb. Men når det handler om Facebook, er det ofte sådan, at vi kan ikke forvente, at de potentielle kunder, der sidder på Facebook, og som ikke har et behov for vores produkt eller vores service i det, de sidder på Facebook, så kan vi ikke forvente, at vi viser dem en annonce, og så hopper de ind på vores hjemmeside og gør et køb. Derfor skal vi kigge på det, der hedder mikrokonverteringer. Og mikrokonvertering, det kunne for eksempel være, at vi laver en Facebook-annoncering for at få dem til at læse vores blogindlæg, for at få dem til at tilmelde sig vores nyhedsbrev med et løfte om at få den her e-bog, hvor vi har giver dem nogle fif eller et eller andet. Altså nogle små konverteringer, som ikke er det her store salg, vi alle ønsker, men som i stedet er en mikrokonvertering, som er nemmere for dem, som giver os mulighed for at få en lille krog i dem, så vi kan udsætte dem for mere markedsføring hen ad vejen. Modsat er det selvfølgelig med AdWords, hvor de jo netop efterspørger os. Så her kan vi jo sagtens lede dem ind på produktsiden og forvente, at de køber det her produkt, så vi får det salg, vi gerne vil have. På Facebook er rejsen altså noget længere fra, at vi laver en annonce, og til vi kan forvente et endeligt salg, i forhold til på AdWords, hvor den er noget mindre. Inden du går i gang, bør du altså stille dig selv spørgsmål, om du har lyst til at reagere på folks behov, altså benytte dig af AdWords, eller om du vil skabe et behov, hvor du altså bruger Facebook-annoncering. Derudover var vi inde på 3 forskelle, som du i hvert fald lige skal tænke over, inden du vælger, hvilken markedsføringsform du benytter dig af. Den første, det var i forhold til det her med billeder og tekst, hvor du altså har muligheden for at bruge billeder på Facebook, og kun har muligheden for at bruge tekst på AdWords. Den næste ting, vi var inde på, det var i forhold til målretning, hvor der er altså en del flere målretningsmuligheder på AdWords, på Facebook. Til gengæld er det kun på AdWords, at du har muligheden for at målrette den efterspørgsel, som kunderne eller de potentielle kunder sidder med. Den sidste ting, vi var inde på, det var i forhold til det her med branding, salg og konverteringer, hvor du på Facebook skal satse mere på branding og mikrokonverteringer, hvor du på AdWords nemmere kan satse på det ultimative konvertering, altså salget.
Jeg håber, det gjorde det lidt nemmere for dig at træffe et valg i forhold til, om du skal benytte dig af Facebook eller af AdWords. Uanset, kunne du bruge tippet til noget, så giv videoen et thumbs up. Vil du gerne have flere tips til at få dine online drømme virkelig gjort, så følg mig via mine forskellige kanaler. Og til næste gang vi ses, gode online drømme.